Det kimer nu til julefest, og det betyder, at december er kommet, og vi skal til at i gang med alle de lækre juletraditioner og julemad i lange baner. Og for at I ikke skal føle jer snydt i år, så har jeg været ude og investere lidt i en ny ting, som vi skal prøve at smage på, og ikke mindre end en julesild. Jeg har fået mange opfordringer i løbet af året på at lave nye afsnit, og jeg har bare haft lyst til at gøre det, men jeg kunne simpelthen ikke finde noget som helst, som jeg ikke har smagt før, indtil at december kom på banen igen, og julesilden kom i købmandens køleddisk. Så den tænker jeg, den skal vi prøve at smage, og der er noget med whoopty. Man kan lige spare ens håndkraft lidt, hvis man napper den op der. Og ja, for ikke lige at få fedtede fingre, så har jeg taget en gaffel med. Skal jo lige prøve at se, hvordan sådan en julesild den smager. Okay. Skal jeg lidt med fingrene lige. Altså, der er helt klart noget mere krydder over det, end ved de almindelige marinerede sild. Så det kan jeg varmt anbefale. Men altså, det vi ikke har prøvet at smage, jeg kommer lige ned igen her, så vi kan gemme den til senere, til det dejlige julebord. Det er jo væsken. Og væsken fra julesild, det er sådan lidt en savnomspunden ting, som man i gamle dage brugte faktisk til at få nogle af de her sygdomme ud, som har gået og ophobet. Den kommer allerede lige så stille. I løbet af efteråret, der ligger og gemmer sig inde under huden, og ved juletid, så bryder det ud, med mindre at man drikker væsken fra julesild. Bon appetit, som de siger i Sydfyn. Vi ses på den anden side. Den er lidt tykkere, end den plejer at være, den her. Men den er lidt sød. Altså, det er jo noget af det lækre ved julen, det er jo, at sødmen, den trænger ekstra meget igennem. Ja. Det kunne måske være en erstatning for fredagsslikken til de små. Når de sådan plager, så hiver de med smut hen forbi køledisken og siger: det er ved at være juletid, min lille ven. Du kan få sådan et glas at dele med lillebror. Og så vil jeg heller ikke høre mere pjat fra din side af. Safe by the bell, som man siger. Klokkerne ringer. Jeg tror heller lige, jeg må få lidt garnish til. Og der passer rødløg så bare endnu bedre her i juletiden, fordi den er også lidt mere sød og lækker. Har I lyst til at se flere afsnit med alle mulige lækre ting, så hop ind på Alex Julestue og nyd 29 afsnit, som der er blevet lavet. Jeg glæder mig til at se jer derinde, og glædelig jul. Kæft, det var lækkert, det der.